Kommunalbestyrelsen er i gang med at tilrettelægge budgettet for 2014 og de efterfølgende år. Det er en hård opgave. Vi skal alene prioritere imellem de mange ønsker og behov, der er, og vi skal gøre det i forhold til det, vi allerede løser. Derfor er politikerne på en hård opgave, når de er stillet som krav, at der skal findes nogle penge. Vi har været igennem en periode, hvor vi har brugt omstillinger og effektiviseringer for at finde 150 millioner kroner i budgettet. Nu skal vi arbejde videre. Det betyder, at de lavt hængende frugter, dem har vi taget. Men vi skal fortsætte arbejdet, for at vi bedst muligt kan imødegå de ønsker og behov, du har som borger, det vi løser allerede, de ønsker, der er fra vores medarbejdere og fra institutionerne på de opgaver, de ser som det vigtigste. Alt det skal vi forholde os til som politikere, og derfor vil vi gerne have dine gode råd i forbindelse med det arbejde, vi er i gang med. Så derfor håber vi på, at du vil give os nogle indspark til den proces, vi er i gang med. Det er naturligvis politikerne, der i sidste ende skal tage den endelige prioritering imellem de mange forslag, der er at arbejde med. Men vi håber på, at du også tager del, sådan at debatten kan blive bedre og mere virkelighedsnær i forhold til arbejdet.